Go team space! Go team space! Og gotta go fast! Konge emotes. Nå, mens han lige løber her, så hej og velkommen til. I dag der spiller vi sådan lidt forskelligt. Først prøvede vi, for det her skin, det er sådan Area 51 meme, der har været så meget med for tiden. Det er simpelthen blevet til skin, og så vil vi gerne lave sådan noget space relateret. Men der er ikke rigtig et sted på mappet, som er det. Så vi starter sådan med at lande på meteoren, for at vi kunne vinde bare ved at få våben fra meteoren. Og der er virkelig ikke meget loot. Og så bagefter så prøvede vi at trappe Loot Lake. Man kan trappe den der rift med de der batmerangs. Så jeg en eller anden video med. Det er bare det svære ved det, det er at... De fylder ikke hele riften. Så det er svært at finde ud af præcis, hvor folk vil hoppe ind. Så... Ja, I kan se, hvordan det gik i videoen i hvert fald. Hvis I godt kan lide mine videoer, og har lyst til at støtte mig, så må I gerne bruge min kode herinde i itemshoppen. Det vil jeg i hvert fald sætte kæmpe stor pris på, uanset hvad I så skal købe. Og det gælder også herinde, by the way. Hvis I nu køber, nu har jeg så købt de der bundles med Batman eller et eller andet. Det er lavet op nu, så der får jeg faktisk også en lille procentdel, hvis I har min kode i shoppen, når I køber noget der. Ja, det gælder også Battle Pass i næste sæson. Og ja, det gælder også hvis I køber noget inde i Epic Games Store, altså det gælder faktisk lidt over det hele. Så I må gerne bruge min kode der, og så må I også gerne abonnere og eventuelt like videoen, hvis I kan lide, selvfølgelig. Hvis I skal ikke tvinges til det, men hvis I synes godt om den, så må I meget gerne det. Men lad os komme til videoen. Jeg tænker, vi skal ind og lande en smule. Yes. Hvad har du af planer? Jamen, det er et godt spørgsmål, fordi der er jo ikke som sådan et Area 51, vel? Nej, så skal det være meteoren, man bare lander på. Det er bare, der er ikke meget loot. Nej, men der er... skal vi lige prøve? Skal vi prøve den i to år ugenlig? Uff. Et game, og så gider vi ikke mere. Nej, vi kan lige prøve det. Lige se, hvor slemt det er. Jeg så lige på YouTube, man kan trap, hvad hedder det? Riften i loot, med de der nye nogen der. Ja, Batmerangs, som kan kaste ind i riften, så sidder de bare på den. Når folk tager den. Okay, well, så har vi hvad vi skal. det er min kiste der. Så jeg har fået en grøn SMG. Jeg har en grøn SMG. Så den er vundet. Bram, ham der sidder i den. Han sidder selvfølgelig godt nok på sig. Nej, han sidder oppe. Ham den er nok. Okay. Kom her, kønne. Jeg er shockwaver. Nå, fuck. Det er selvfølgelig uheldig, jeg har hoppet ned. Du går. Han døde. Wait. Han selvstokte den. Hey, what? So stupid. Vent, ham den anden døde også. Der er en mere. Wait. Han er død. Nice. Ui. Okay, så man kan bare tyre dem på væggen, og så glitcher de bare ind igen. Nå, okay, super. Altså... man kunne også prøve at kaste 10 af de her på den dame, og se om det er nogle bots, der kommer ind til den. 100p. Ja, altså... Ja, det må man ikke jobbe der, men lad os prøve. Jo, men kan man ikke sådan... hvis der du får den helt rigtige vinkel nedenunder eller sådan noget? Det er godt, da. Hvad er der nedenunder der? Nej. Altså, de er nemmere spot. Ja, okay. Prøv lige, men det kan være, der er nogen, der ikke er... Skal vi, hvad for side skal vi kaste dem på? Hvad for side tror du, folk kommer fra? Det er vel fra loot af. Ja. Jeg kaster dem der. Og den der. Den lyser, og den har bare fået lysende af alle spotten. Yep. Prøv bare stadig at kaste de der stjerner på mig. Jeg ramte 51. Ramte 50 igen. Han ramte 50 igen, han har 1 HP. Han shockwave. Hvis jeg bare havde andet våben end SMG, han nok. Det var en 9-9-9-9-9-9-9. Lagmand. Nej, han skød den. Nej, de skyder den. Men hvad sker der så med den? Når de forsvinder. Han er hvid. Wow. We are getting in, mate. Spammer bare. Han ramte 31 hvid. Han nok. Så tager vi bare de match der, hvis de ikke han gider eller være med til at lege. Jo. 18 i hovedet. Der er nogen. Escape, der er nogen med properties. Han har skjoldt ham endnu. Han sætter traps. Han har shotgun også. Han er dinget om her. Han kan skjoldt. Okay. Sætter også traps dog. Han har laser ham her. Han er nok for med noget. Den anden, han er deer.
get in, kørende. We are getting in. Han ramte på skjold igen. Er det han? Det er jo min, dem der. Han svøb. Op, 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 op. Det er selvfølgelig rigtig akkurat. Det var ikke en svøb. Jeg havde sat en launchpad. Han prøvede at komme væk. Han død. You cannot escape. Ja, jeg har sådan en SMG på afstand. Der er nogle bowler ind i zonen. Også en lige ved mig, lige ved mig. Det ligger for 5, så de er død. En lige ved mig. Ja, kom. Han fattede det. Du havde også Ate. Ej, det er uheldigt. Han har for næsten alt skjold. Han er død. Han laser, mate. Hvad skal man? What the fuck? Jeg har lige første game direkte ude fra VT1 only. Kan vi bruge vores netrutuber? Jo, nej, nej, jeg nåede, nej, jeg nåede det ikke. Det er fuck. Ej, det gik overraskende godt. Grøn SMG, han ikke havde. Og du har en sniper, en SMG. Ja. Okay, men så skal vi ud og lege med de der bad ting. Ja, lad os gøre det. Han... Der var en heavy sniper, så går han ind i dit trap. Ej, det er selvfølgelig heldigt. Nå, det virkede da sådan til dels. Jeg er nok død her. Jeg ramte ham den ene voldsomt på skjold, men han var sikkert ikke igen. Det er dig. Der er en nede under mig. Jeg har gemt mig. Øen, den er... Altså, mit bud med pressure, det virker ikke helt dumt. Nej. Det ligner lidt Mike Wazowski, ham her. Jeg ved ikke, om du har set Monsters, Inc. Gammel film. Ej, han er sgu da sådan en lille længere, ikke det? Åh, men sådan ansigtet. Jo, han er meget... Jo, han er lille. Lille fatty. Lille tyk en, han faktisk. Der er en banan, der er sur på mig. Jeg fandt Batmerangs. Rammerlej, jeg fik dem igen. Super. Jeg har 10 nu. Det er 2. Ja, vi kan godt bygge en rampe til dem. Jo, det kan vi egentlig også godt. Vi skal gå her. Hop op der. Nej, nej, nej. Jeg gemmer mig op i en af de der container. Ah, ja. Det kunne man jo godt. Jeg spotter folk mig ikke. Nå, de har godt spot mig herfra. Jeg sidder på den, der måske er smart. Altså, jeg skal helt ærligt, hvis man bare sidder stille nok, så tror jeg ikke, at folk tænker over, at der sidder nogen sådan rundt omkring herinde. Og det er svært at se, når vi er foran. Så sneaky biggy. Der er uanset nogen, der spotter mig. Den er kæmpestor, den her. Eller, altså, jeg er kæmpestor i forhold til. Nå, ja, det er rigtigt. Men jeg var ikke nogen shockwave kunne næse herovre, så kan jeg også lige komme op på en af dem. Ja, det er det lort, kønne. Nej. Hold dit shit. Nej. Believe. Okay, når jeg bliver snakket med det, med kønne, så er det, jeg kommer til at være daddy blame game. For kønne gaming har sagt, at der bliver man ikke sniped. Nips. Hvordan er der ikke nogen mennesker, der kommer hen af nu? Ja, det forstår jeg heller ikke. Jo, der kommer en ind der. Han tager den helt op fra. Det er mig. Han kommer fint ind. Ja. Pish, jeg ramte ikke stil. Ja. Gå til gennemlej, synes du, man er her. Okay, de fighter rigtig faktisk ud. Okay, de kommer 100% ind og løfter igen. Shit. Ja, ham der står der, han er en sniper også. Den er kant. Han? Sniper også. Måske. Nej, hvor sidder han stille. Er han brute? Jeg glæder dig hen på den her. Jeg kommer en brute. Ikke se mig. Don't stop. Han er lige sådan der. Han kan ikke komme ind. Den. What? What? Det kan man. What? Det kunne man ikke sidst, jeg prøvede. Nej. Okay. What? Okay. Gamer. Ja. 15 gutter tilbage. Men du er nødt til at gøre, hvad der står på din pickaxe-sang. Believe. Nemlig. Eller liv. Eller liv, ja. Liv. Benægt. Sid helt stille. Spil død. Lad os som om intet er sket. Han går ud. Ej, han går også ind opfra. Jamen, han kommer opfra, så. Ja, det er også det. Det kan med den. Ja, det er det. Hvad med den går ned. Åh. Nej, please ikke bygge det for højt op. Ikke. Nej. Ja. Han blev ramt en gang. Jo, han blev ramt. Dang it, det var ikke nok. Okay, vi skulle kaste dem højere op. Ja, okay. Nul kills.
High action gameplay. Simpelthen du. Han er død. Han har 1 HP. Den jeg har. Se high ground. Alright, jeg tager lige hans. Han har en grappler sammen med ham. Jeg tror, der var 3 mand nede foran mig. Den ene er nok. Det kommer de bare spækker. Åh, de har fået 1 kill. Rigtig fedt på sig. der er en nede under mig. Okay, jeg kommer. 2 mand nede under mig. Ja, okay. Må op. Åh, ja. En nok. Nice. En nede på det. Først, jeg var lige ham der. Han er førstet. Han er 31 hvid. Idiot. Hvor er den sidste? Han står oppe på bjerget. Han tager high ground i mellemtiden. Sneaky, sneaky. Wait, what? En gamer? Det kan jeg bare... op. Jeg tager lige high ground. Don't mind me. Ja, det gør jeg også. Don't mind us. Altså, hvis vi bliver snipet nu, så er det ikke mig, vi blamer, for det tæller ikke mere. Det var lige meget. Jeg har væggen her. Jeg har hans væg. Yes. Ramt 100. Absolutely smacked me. Hold da kæft, det er episk games, det her. Ej, da. Nå ja, nu kan jeg også være med. Så går vi rundt om et... Nå. Okay, men vi fik confirmation på, at det virker, det der. Ja. Kan vi lige få 50 af dem? Er det meget for langt? Så tror jeg godt, man kan få et gilde på det, hvad jeg holder. Hvor fanden er den henne? Se, der. Let's go! Okay. Åh, absolut baghjul, mate. Okay. Nå, den er fast og skud. Vi spawner jer deroppe, skal jeg ikke da? Jeg har bortfald til, at vi kan komme ind i dækket igen bag. Alright. Vi spawner. I er yeah. Drop. Sådan. Op af... Jeg fik det ud af det. Ja, der er nok en. Den er død. Nice. Cucumber salad, altså. Hvad tænker du dog på? Åh, kæft det navn. Laser en her. En nok. Han er død. Ja. Der er 2 steder inde i den kirke her, eller hvad fanden er. Hvad sker? Ja, den ene er givet 100. Han blev fået skudt for dig. Han er nok. Den er under mig. Lige... Den på dig. Med mig. Åh, fuck. Ja, han er lige her. Han er klart godt. Nice. Fisk jeg nogle bandage, at jeg har bål. Okay, så kan jeg godt ordne. Hvor er det her en bad ting? Nice. Jeg er nødt til at poppe et bål, tror jeg. Og så dør jeg. Ja, jeg prøver bare at låne væk, fordi jeg er også ved at se. Ja, han er også bare på noget. Jeg kan ikke nok komme ud ellers. Og den tigger for 2. Ja. Fuck. Ah, der bliver fedt at have en trickshot, ikke? Jo. Det er ikke en gamer, ham det. Det var ham, der tog en ebede for at line et shot op på dig før. Ja, han prøver ikke at skyde dit bål ud. Han er virkelig ikke en gamer, ham der. Ui, ja. Ui. Det virker også. Det er Sonic. Too fast. Too furious. Ja, men der var stadig nogen, der blev ramt af nogle af vores ting i luft. Nope. Og omkring dig, der kaster lige der efter mig. Det der her spild, mate. Hvor er den anden? Han er ikke ude i vandet. Der. Og med sin shotgun, selvfølgelig. Ja, han smadrer mig med sin shotgun. Han er snart død så. Han er død der. Ja. Hopper lige et dækshield. Han er laser her. Han er ramt 30 hvid. I har også de der. Nok. Nice. Ish. Alle de spiller dem bare. Mate, kan du lade være med at bruge den her? Nice. Nej, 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 sådan er. Ja, de joler. Fuck, jeg glæder mig mere der. Ja, den trapper mig. Den er low. Ja, oh my god, de lander 2 i hovedet på mig. Den er ramt for alt skjold. Han drikker minis. Ja, wait, jeg har ikke nogen med. Ja. Så bare spiller minis. Spiller skud. Yes. Fuck, jeg spiller mats. Nej, nej, det er... Spiller sundt. Fik et kill. What? Godt nice. Godt mate. Jeg kan ikke... Nej, Saki.
Det er jo heldig timing. Jeg kan ikke skyde. Fuck, der er en på mig også. Ja, det, se. Der gad jeg godt, jeg kunne hjælpe. Jeg kan distrahere ham. Jeg er riftet lige. Okay. Jeg begynder... Jeg begynder aner ikke, hvor han landte ham der, ja, der nok. Ja, nu begynder at slå i luften. Jeg kan ikke gøre noget, mate. Tryk escape, fordi det var der nogen, der skrev. Nå, ja, det nåede jeg ikke. Var der to derinde, eller kun én? Ja, jeg kan kun se én. Ej, det er sgu heldig. Jeg kan ikke skyde, mate. Det er flot, du nakker en, der ikke kan skyde. Good job. Oh my god. Okay, altså den skal sådan gå halv op til, så skal den ikke gå helt ind i. Du skal stoppe den lige lidt før, sådan, så du kan kontrollere, hvordan der er, de hopper op, ikke? Men hvis der du bygger den helt ind til, så kan de jo både hoppe, når de er halvanden stærk væk fra. På den måde, på den måde. Eller de kan hoppe, når de er helt ind til. På den måde, okay. I understand. Ikke der er noget tanke. Jamen lige lidt. Nej, det er dem der. Jeg kunne se, om der kunne være blot nok. Ah. Så sådan her, hvis de så hopper. Så ja, lander de. Tror du ikke mere, de kommer herfra? Jo, det kan også godt være det. Men hvis jeg... Og så hopper de ind her. Skal vi så ikke bare sætte hvem der sted? Jo, det kan jeg også gøre. Nå, der er jeg. Okay, gør det. Oh, he coming, han tager din rampe. Nu, jeg kan ikke se ham mere. Jo, han løber hen dernede. Og der, jeg kan se ham. Ja, jo. Så jo. Kom med, kom nærmere. Og så husk at hop. Yeet. What? Ja. Jeg kaster. Det er jo dårligt. Nej, jeg kastede den lige der. So bad. Ej, jeg kastede. Der er stadig folk heroppe, og de kommer vel også med at rifte. Ja. Men jeg testede, hvor man ville hoppe hen. Der. To boys der. Han lander bare direkte ind i. Men han blev ramt, tror jeg. Eller det ved jeg ikke, de sprang i luften. Ja, der kom ikke noget damage på min skærm. Der kommer der launch ned også. Han, du var lige imellem. Du var lige imellem de to. Okay, du har sat dem lavt ned. Ja, det er uheldigt. Helvede. Så her bliver du måske lige skamet lidt. Nu kan jeg lige sende dig et billede. Det kan jeg finde ud af det. Der. Der bliver du muligvis skamet. Den er givet $2,000 for den der. Ja, $2,000, det er fandme meget. $2,000 har jeg givet for den. Det er dyrt. Det er simpelthen dyrt. Ej, det er også mærkeligt, at den ikke bare har de der sådan samme farve lys, som Omega har. Så vil jeg ikke tage, man der har den. Nej. Batmarang. Jeg kan ikke lande på den her giste. Den er... bare ikke min dø. You hate to see it. Nå, der var lort i. Nej, når du snakker andet om den. Fuck en lort i kist. Ubrugelig. Gå hen og dø. Det nu siger jeg... Det er en dejlig kist. Ej, grappler, det var en grappler. Det er også udmærket. Den er faktisk okay. Den er god. Det er godtaget. Og der er flere Batmarangs. Simpelthen bare sød, så jeg gætter. Giv mig noget pussy ass lortespil. Det virker ikke sådan noget der. Hallo. Så han var... Okay. Oh, he did. Han var alene, så er det ham nede under. Så må vi prøve at... Hvad for ham? Er han en ninja? Ja, det er han lidt. Sweetie won't break. Og bare lige spam. Jeg gik igennem dem der. Hvad er der ikke med hende? Jo. Han bare satte dig døde, altså. Der er en mere her. Han er low. Nice. Jeg kan selvfølgelig samle dem op igen, det er rigtigt. De er jo ikke sprunget alle sammen. Nå. No. Genbrug, det går vi sgu ind for. Ja. Okay. Jeg ramte den 51, men han læser så meget i proces. Meget gerne have min gulv væk. Nej, jeg gav 72. Åh nej, fint. Oh my god. Lige for den ene, han døde for limit. 150. Nej, han nåede at... Nej, der er en her. Han er en her, der er den nok. Der er en tilbage. Havde han nogen?
Det havde han ikke. Dang it. Han ramte en gang, to gange, tre gange. Nå, okay. Du taker mig den trap der, fair nok. Sådan er det, mate. Jeg er faktisk fugt, jeg rammer mig aldrig. Ej, jeg finder nu at bait til ham. Det var 15. Alrighty then. Stop med at hacks, tak. Ej, det er okay med hacker, hvis det er jo til sådan en team effort. Så det er okay. Det er lidt vildt voldsomt, jeg vil ikke have blivet bandet i mit game. Ej, det er vel. Struck by the band hammer. Han har en del. Det er ikke noget, det der. Okay, han er ude på. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker. Ja, han er i. Han er hovedet på mig. Okay. Ja. Yeah. Jeg stod inde i min ramme sådan halvdelen af tiden, så jeg kunne ikke se, hvad der skete. Lander jeg lige selv. Nå, hopp på den måde. Ej, du får ikke lov til at respawn. Eller... Hvad siger du, Kønne? Alrighty! Kigger efter mig. De tror, jeg er dernede. De har fundet nogle andre nu. Fuck. Hvor er de henne? De løber ned i knivgaffen igen. Oh fuck. Jeg er død. No, come on. Get away. Ja, det kan jeg ikke. Der er ikke noget... Ej, det er uheldigt. Mælke. Ja, en eller anden. Ej, jeg er kun slæbt. Okay, jeg er stadig oppe, så er det nu, kunne det redde mig igen. Please. Gengæld min gerning. Ui. Det var ved awkward, det der. Jeg kunne fornærmest have det bål. Ja. Jeg tror, jeg havde trøftet det, ikke? De er virkelig bare lige omkring. Han er laser for alt skjold, ham der. Riften der. Han går nedad. Han er nok. Nice. Næst, hold on. Nede at poppe en mini. Jeg hører en færre. Og prøve at komme ned. Ja, de sidder væk to her, ja. Jeg har en ikke kontakt her. Jeg nok er ham, der han er nok, okay, han er nok ham, han der er fint. Det er nu først, der jeg lige dør. Ja, super. Så er der en tilbage. Okay, han er, hvad fanden er han? Jeg sidder lige hernede under den væg der. Ja, jeg siger. Jeg tror ikke, han ligner ikke en, ikke? Måske ikke trickshotet ham her. Nej, han ligner ikke en, ikke? Der er bygget for meget, ikke? Ja, yeah, der er ikke plads. Jeg prøver lige hurtigt at bøde lige her. Vi har ikke nogen af de der bad ting? Nope. Okay. Har han grappler, men den kan ikke rigtig skyde ham med. Jeg skal bare sige YOLO, storm ned på en begge to og se, hvad der sker. Pickaxe. Også, det kunne man også. Vi skal lige se, om han er meget lige. Jeg tror, vi dør, hvis vi pickaxe op. Ja, der skal han lige skade først. Og dog, hvis der er du heavy sniper. Ja, han skal lige skade først. Han har ramt 60. Jeg tror, han er virkelig low. Han har ramt 60 skjold der. Skal vi bare gå ned og hovedet? Pickaxe, kønne. Okay. Så trapper, så gør det. Så gør det, mate. Så gør det. Han tager skjold, fuck. Nej, jeg fik ham! Han havde vist ikke noget HP. Ui, det er for galt, det er det. Styr på det. Alt under kontrol.